Hvad, så det er alle sammen Nufi her, sammen med Kovacs og Sagi, og vi spiller Egg Wars, og vi spiller Under the Sea. Under vandet. Ikke? Det gør vi. Okay, damn, det er et stort map. Det er kæmpe stort. Har du aldrig spillet det her? Aldrig. Og man starter med at have guld, så bare... Hvad skal jeg bruge det til? Jeg skal opgradere eller andet, skal jeg ikke? Køb obsidian. Køb obsidian. Du kan ikke rigtig bruge det til noget lige nu. Når det er to diamonds, det koster for at opgradere. De er allerede rimelig opgraderet. Men en god ting er, at vi, og, altså, det vil være en god idé at opgradere, hvad nu det hedder, iron yderligere, end den er i forvejen. Jeg er på vej ind til midt nu. Med guld. Så hvis du har 20 guld, så kan I selv gå lige over og opgradere den. Men mindre du selvfølgelig laver noget helt andet. Du må også godt købe obsidian, hvis du vil det. Jeg har købt et stykke obsidian, så skal vi ikke... Nu står det i vejen, det der sandstone der. Ja, ja. Du bare lige til at starte ud med. Hvis der nu kommer en flyvende. Altså, der er folk, der kan flyve. Ja, okay. Det sker. Vi har faktisk engang oplevet et spøgelse. Ja, det er faktisk ikke. Nå, jeg har ikke flere blokke. Jeg kan godt komme ind med nogen. Men så kan I prøve at... Men i hvad? Er vi på vej hen mod gul, eller hvad? Nej, midt. Ind mod midt, men det er den nemmeste vej, det der. Nå, okay. Hvis du opgraderer iron yderligere med 20 guld, så det vil være lækkert. Den er jeg på. Du? Fordi at, det er ikke meget iron, man har med kun én generator. Det tager sin tid. Især i starten. Der er det lidt nede. Men, det går nok. Ja, vi skal bruge 5 diamonds for at tænde vores diamond også. Ja, så vi skal ind til midt nu her. Det gør nu for jer. Bum, så har du fyrværkeri. Iron går lidt hurtigere nu. Ja. Hvis man opgraderer den en gang til, så får man stress. Vi kan også prøve at gå over og tage gul ud. Fordi der er kun en fra gul tilbage, tror jeg, på deres ø. Nå, ja, okay. Ja, det kan vi gøre. Vil du det? Gør du det? Ja, jeg har 20. Er det nok med 20 stykker at komme ind? Nå, men jeg har bygget derover nu. Eller nå, jeg er i gang. Ja, okay, men så kan jeg godt, der er løbet en tilbage, er der ikke? Jamen, der er en tilbage fra gul, tror jeg. Jeg har ikke nogen pickaxe. Men så køb det. Men jeg er på, og jeg har ingen kobber. Jeg kan bare gå ned og smadre dem jo. Jeg kan bare tage dem, og så kan jeg bare holde igen jo. Har du et svær? Jeg har et svær, jeg har alt. Nej, de er 3 kobber, det kan jeg jo ikke. Det var de ikke før. Nej, men det er de jo. Det er de jo. Det er de jo. Hvad er du? Det er de jo. Har du prøvet, eller? Okay. Nej, altså, jeg skulle ikke, ellers de slår mig bare ud over. Okay, vil du have de her ting? Så er Nufi, fordi jeg har ikke noget mad. Jamen, så giv mig. Det ligger der. Ikke noget mad. Okay, jeg har et æble, ikke? Men... Jeg bygger altså lige, hvis det er okay med dig, så bygger jeg lige en... Det er helt okay. Jeg kan løbe over og genere gul, må det? Du, fortæl mig. Det gør du så godt, Kora. Hænder irriterer folk. Det er fordi, de har ikke dækket deres æg til i toppen. Jeg har 10 diamonds, hvis jeg skal komme tilbage, tænker I det? Jeg ved ikke, hvad I tænker. Jeg tænker måske små. Bum. Nå, fint. Jeg løber bare lige tilbage. Nej, det troede du var dig, der dræbte ting. Nej, jeg har ingenting. Kovar har også mistet deres. Hvorfor jagter ham der? Nå, han hoppede ud. Ja, han hoppede ud. Fuck, han er dum. Var det begge de gule, eller? Nej, det var i hvert fald en fra gul, og han fik ikke noget ud af det overhovedet. Jeg kommer lige tilbage. Er det mig, der bare skal prøve at tage chancen nu? Ja, prøv du bare. Det er fint. Okay, men de kommer nemlig hen mod mig. Det er delfint. Vi skal bare obsidianere vores æg nu, fordi nu er der en vej. Ja, jeg har 2 stykker på det allerede. Så er det mandag 3. Yes. Ja, jeg har et lige om lidt. Kovalsis, kan du ikke lige tage den her, så lige opgradere, inden du går? Jamen, jeg går ikke nogen steder. Fint, jamen så tager du bare det der. Begge dem for gule er død nu. Yes. Har du opgraderet dig? Nej, ikke nu. Jeg har kun 7 diamonds. 7 diamonds. Diamondas. Jeg kommer lige tilbage til jer. Hvad så, hvad er næste step? Det er egentlig, at vi skal prøve at tage den udse os en næste... Næste offer. Næste træk, som vi skal tage ud. Okay, rød har mistet deres. De der lilla, eller purple der, eller hvad er en af de to der? De går helt amok. Saki, prøv lige at se det her. Det er for sindssygt. Jeg køber lige... Jeg skal et obsidian mere, ikke? Vi skal bruge 2, tror jeg. Okay. Jeg dropper dig 9 stykker guld nu, hvis det er. Okay. Det er i orden. Så jeg kunne godt gøre det, men jeg tænker ikke, det haster, okay. Nå, man, jeg havde 10. Jeg køber et stykke selv. Jeg tager de 2 sidste. Yes, det må du gerne. Jeg tænker, vi skal opgradere vores guld også. Jeg ved ikke, hvor meget det er nødvendigt, men jeg tænker bare, vi gør det. Jepper. Så kan vi prøve lige at komme. Okay, lige 1 sekund. Jeg er klar. Hvad skal jeg kigge på? Prøv at se, hvordan det popper lige nu, ikke? Mm. Prøv at se nu. Nu er det sindssygt. Pop, altså. Jeg hvad skal vi bruge af det her jern? Jeg har ikke et eller andet.
Hvad siger du, Koba? Jakob kan da guld nu. Okay. Det er fint. Den er kongen. Så køber jeg lige noget leder armor. Og så næste gang opgraderer jeg ved diamonds, og så tror jeg også, at vi er rimelig tanket op. Rimelig. Er du sindssygt, han går amok, ham der? Oj, de har mistet deres æb-pøkel dog. Men ham der, Gaston, er der, han er ret god. Det er ret at have en til med, sådan så man ikke bare troller rundt med en eller anden. Vi har faktisk kun spillet det her map 2, hvor det er, der har været en, der sådan bare har været en kødklump på benet. Altså, du og jeg plejer at være ret heldige med, hvem der vi får med på holdet, synes jeg. Jeg synes kun, vi har haft gode mates. Og jeg synes faktisk, vi er meget uheldige. Altså, det er måske så meget sagt, men vi har da haft nogen, som ikke har været helt hjernedød, alle sammen. Okay, så gik hernede dagen. Ja, men han hopper selv ned, gør han ikke det? Jo, nu gjorde han i hvert fald. Jeg kunne bare mærke det på ham, at han ville den anden vej. Hvad skal vi... Han blev tiltrukket af Void. Hvem går vi efter nu? Der står to fjolsfædderen, der er klar til at skubbe dig ned, når du hopper derhen, Nuffy. De kommer bag dig. Jamen, jeg er fuldstændig ligeglad. De er bag dig. Han er bag dig. Men du skal vente 180, for da han... Jeg løber her ned og så tager ham ud den her vej. Galt, det er kløgtigt spillet, det der. Vi skal over tage penge ud. Lige for en vinkel på der. Jeg vil grå, de er ude. Fint. Godt spillet. Tage penge ud. Ja, han står på den der store jellyfish. Er det purple eller pink? Det er umiddelbart en pink og winky. Pinky winky? Ja, han står lige over mig. Han dropper ned i hovedet på mig. Det er en 50-50, hvem der dør. Han døde. Okay, pink, de spiller kedeligt. De vil fjerne deres vej. Ja, det er da klart. Vi har hele resten af mappet, så de kommer bare til at stå derinde ligesom orange. Jamen, men det er jo ikke fedt. Nej. Nah, det er det ikke. Jeg prøver at bygge oppe, så. Jeg prøver lige at lave noget parkour herovre. Jeg lavede lige en lille parkour vand til mig selv. Ja, jeg går lige tilbage til egen ø, og så prøver jeg at bygge over til pink. Til egen? Altså, jeg går bare amok nu her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men jeg har ikke særlig mange gode ting på mig. Jeg har masser af guld, men det er også det. Du må godt prøve at bygge over til pink, hvis det er, fordi de har nok ikke nogen bue, så de kan ikke rigtig tage dig ud alligevel. Det er jeg rigtig glad for, fordi jeg jo lidt ikke har ventet på, at du har sagt, nu må du. Jeg er nemlig rigtig meget derovre allerede. Okay, pas på. Jeg dropper på ham. I'm scared, jeg dør, Nuffy! jeg synes, jeg havde advaret dig. Hvorfor advarede du mig ikke? Det er det gode ved at have æg nu. Altså, jeg har dræbt alle sammen, men det er lidt lige meget. Men kan du ikke få ægget? Nej, det kan jeg nemlig ikke, for jeg har ikke nogen pickaxe. Har de obsidian? Nej, det tror jeg ikke, de har. Jo, det tror jeg, de har. Okay, jeg gættede bare. Hvis ikke, så kan jeg... Jamen, jeg køber lige en diamond pickaxe, så. Skal jeg så komme over? Jamen, altså, Nu, jeg har det ikke godt. Jeg får stress, mand. Er der en vej derover nu? Ja, der er en vej. Kom du bare over, for helvede. Jeg er på vej tilbage, altså. GGG, slap af. Jeg prøver at mure mig selv ind. Jeg har mudret mig selv ind. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Meget mand. Nej, jeg nåede det ikke. Nå, men jeg er på vej over til pink nu. Jeg når det. Nej, jeg når det ikke. Jeg mudrede en af murene ude. Eller, ja. What the fuck, mand. Jeg kan ikke snakke lige nu. Det her, det er for sygt. Jeg dør. Jeg er død. Nej, lad være med det. Jeg er død til en fist. Ej, Andreas, det gør du altså bare af. Ej, men hvis Saki han bare havde lyttet til mig, så havde vi allerede vundet. Hvis jeg bare havde drejet til højre ved den sidste afkørsel, ikke? Så har du været havnet i Tyskland. Nej, det er jo heldigt, det der. Hvad skete? Der var ikke andet, der faldt ud. Det er selvfølgelig også trist. Hvem tog fall damage og døde? Altså, jeg havde da lige allergier, jeg skulle bruge der. Det der. Hoppede du så, og så tog du fall damage, og så på grund af det, så kunne du ikke hoppe videre? Nej, ja, lige præcis. Det var jeg også ved at gøre lige før. Det er også fordi, vores bro er bygget så fjollet, synes jeg. For så fjollet? Fordi, jamen, den i stedet for sådan at være diagonal, ikke? Så går den sådan længere ud, end den burde. Kom med ind til jellyfisken. Nå, ja, jeg ved det godt. den er mystisk, og så falder man da lige ned i hullet. Ej, hvor fjollet, hva'? Saki, det der, det er slet ikke nogen undskyldning. Åh, men det er selvfølgelig også trist. Nå, vi skal derover nu. Vi skal bare derover. Derover af? Okay. Jeg venter lige. Jeg kunne godt lige tænke mig, at Irons var. Jeg skal bare lige have en stykke guld. Jeg skal bare to. Så fuck af. Hov, der er en, der kommer over til os nu. Han må gerne komme over, selvfølgelig. Han er inviteret. Ja. Han står på listen, gutter. Er han en ven af holdet? Han er en ven af holdet. Er purple ikke? Okay. Altså, der kommer en meget tæt på. Ja, men jeg skal nok til ham. Nej, men se, jeg skulle have lavet ham komme hele vejen. Som man siger. Jamen, altså nu står han og laver blocks. Han står og laver en enesporsvej. Er der en, der please kan gøre det? Nej, han bygger bare på for seashell, og så venter vi på, at han dropper ned, og så tager vi ham der. Hvad nu? Jeg er obsidian, så det tager lidt tid for ham alligevel at smadre det, så det gør ikke noget. I ser min hånd. Ej, han har sådan en meget god pickaxe, tror jeg. Han har en rimelig meget diamond pickaxe. Ja, det er lige meget. Okay, er det... Ja, han er død nu. Han kan ikke komme væk, jo.
Ej, det er fjollet. Og så kører vi hun. Og Karo VIP'er eliminerer sig selv. Fint. Det synes jeg er godt spillet. Jeg køber Diamond Pickaxe. Hvorfor er det, vi altid spiller en team, når vi spiller det her? Det er fordi, vi normalt kun er to. Vi plejer ikke at have Saki med på holdet. Det er et kæmpe boost. Jamen, det er lidt et boost, det der med at have en tredje mand på holdet, som rent faktisk er kompetent. Og så hvilken tredje mand? Det er det, altså. Ja. Det er ligesom, når man spiller fodbold, der har man en tolvte mand i ryggen. Altså ham, der bare falder ned i vøjet lige her. Ja, jeg skulle lige til at sige, hvilken tolvte mand. Der er ingen, der kender ham, altså. Ja, jeg kan ikke mig selv armor på nu, men jeg er klar. Jeg har nej, de har taget broen ud igen, gutter. Jeg køber blokke. Jeg har også masser af blokke. Gutter, jeg hopper bare i void. Jeg gider ikke det her. Nej, nu ud nu. Du gider ikke. Jeg har overvejet lidt at besøge en af øerne, fordi jeg har ikke... Jeg har ikke lyst til at dø. Altså, vi har en, der prøver at bygge en skybase. Jamen, det gør vi. Vi lader ham bare komme derover, for så kan vi tage deres vej. Jeg køber en boo lige om lidt, så jeg kan skyde ham ned. En booty? Ja, også det. Okay, Saki, vi skal begge to lige over til en mand. Jamen, der står en mand herover. Er der en mand? Nå, nej, jo. Altså sådan en, jeg kan bytte med dig mand, ikke? Jo. En bytte købmand. Skal jeg bruge power eller punch? Punch. Ja, okay, jeg skulle lige til at sige power, så det er rigtig godt, der er en, der tredje karakter. Ja, det er fordi, her der er det mere smalle veje. Ja, nej, og alligevel, vi skal nok, måske over i noget bowfight, men jeg ved ikke engang, nej, de er ikke engang diamond 10, så det skal vi ikke. Vi skal ikke i bowfight, så det er bare punch. Det er også punch og rino. Det er et godt valg, dreng. Okay, de er ved at bygge sådan en pæn staircase. En jeg pæn lige fra. Den bønnes bier. Det vil jeg også mene, det er. Har ham der? Ham der, han har... Han har chestplated, så de har muligvis bue også. Jeg prøver. Mundov. Vi prøver. Jeg prøver mig frem. Ja, jeg caller lige snart, jeg ser en bue nu. Du caller lige snart. Der er en, der gerne vil op i vores niveau, der hvor han skubbede mig ned før. Okay, så venter lige her. Og så er der en, der står og fægter med sværd. Det skal han nok ramme. Er det egen? Lad mig tage den, Luffy. Jamen, tag lige den der til dig. Okay, jeg er på vej til at bygge over fra siden, hvis det er. Jeg har den. I got this. Prøv at se, nu ham der. Og jeg kunne godt have brugt, hvis jeg havde en bue lige nu, ikke? Jamen, prøv her. Vi kan bare hoppe derover, jo. Okay. Vent, spis lige. Nej. Åh, det glemte jeg. Så er det jo også fint, at jeg giver dig, det kan man sige. Jamen, det jeg er glad for det nu, Ja. Det jeg er død. Tæller. Du er død, fint. Men jeg kan tage... er næsten derover. Jamen, det er fuck dig, Kåre. Jeg tager mod. Tag mod helt selv. Hvorfor kan jeg ikke komme derind? Jeg kan ikke komme derind. Jeg kan ikke tage dem. Jeg dør til en fest. Åh, jeg var tæt på at tage mod, mand. Saki, jeg føler, at det er min skyld. Jamen, hvorfor har vi dig med på holdet? Vi har lige skamros dig, og så leverer du sådan en dårlig indsats. Ja, men det er for tidligt, vi vælger rose der, synes jeg. Men nu føler jeg, at Kova, han har blod på sablen. På snablen. Også den. Sådan, Kova. Cleaner du også op? Fik jeg nægget? Ja. Kan Kova cleane op? Hvor er den sidste? Jeg ved det ikke, Kova. Vi er ret langt væk. Jamen, vi har naboøen til Pink. Jamen, er han ikke bare skybased? Er han ikke bare skybased? Er han ikke bare helt oppe? Det er han ikke. Jeg ved ikke, hvor han er. Jo. Inde i Nemo? Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, man kan være inde i Nemo. Man kan være oppe. Okay, han løber væk fra stien. Han bruger den bro, vi havde før. Hey! Hen mod et eller andet. Jamen, så er det da bare lige, jeg køber lige et hurtigt lille svær. Jeg har en bue. Men jeg kan ikke ramme ham. Jeg købte to svær. Haha. Double power. Jeg skal ud og jagte ham. Jeg har ikke faldet nok gange i Void. Indtil videre. Jeg vil også gerne lidt... Jeg det er altså noget af en parkour-sti, han tager sig. Er han på vej tilbage? Nej. Nej, vi skal da fremad, Kova. Hvad skal vi have fremad? Jeg troede, der var en, der var på vej tilbage, men det var bare Nuffy, der var der. Eller sådan noget. Jeg var på vej frem. Nu er det ikke sådan, at vi bor på vores ø og tager vores æg ud, og så bare slår os ud, eller? Nej, han er på den lille ø. Der er 50-50 nu på, hvem der dør. Det er nok ham. Det er ham. Yes. Sådan, det er jamen, så vil vi da sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej. Farvel.